gruppe 7, og vi vil nu fortælle jer om vores eventidé. Vi har i samarbejde med My Cupcake Dream, som startede op den 8. august 2014, planlagt eventet, som kommer til at hedde Cupcake Tur Retur. Eventet bliver afholdt den 20. september 2014. Formålet med eventet det er at få øget kendskabsgraden til My Cupcake Dream og se om at få en øget omsætning via det her event. Yes. Hele eventet det vil starte hernede på Rådhuspladsen, hvor vi vil stå med en pavillon. Nede ved pavillonen vil der stå nogle cykeltaxaer, som vi har fået sponsoreret af WeRide. Og vi håber på, at der bliver så travlt, at vores eventdeltagere skal stå og vente lidt, så derfor har vi arrangeret en lille konkurrence, hvor de kan på en seddel udfylde, hvilke ingredienser de synes, der kunne være lækre i en cupcake. Og så vil vi i samarbejde med My Cupcake Dream udtrække vinderen af den lækreste sammensætning af ingredienser, og så vil cupcaken være i butikken i en vis periode. Ved pavillonen vil vi uddele værdikort til alle dem, som har lyst til at deltage i eventet. Men af hensyn til kapaciteten hos My Cupcake Dream er vi i samarbejde med dem blevet enige om, at der maks skal være 100 deltagere. Men de vil få udleveret det her værdikort på, hvorpå der står, at de får en gratis mini-cupcake og en gratis kop kaffe. Samtidig vil vi udlevere flyers til de forbigående, som ikke har lyst til at deltage, men de har alligevel muligheden for at få noget ud af det, i og med at de kan få en flyers, hvorpå der står, at de kan få 20% på deres næste køb. Og det er her, vi sådan er med til at øge omsætningen for My Cupcake Dream. Men hvis vi siger, at vi hopper i cykeltaxaen og cykler 700 meter op til My Cupcake Dream, jamen så vil vi cykle den hele her op selvfølgelig, og så når de kommer op, vil de komme ind i butikken, hvor de vil få en gratis mini-cupcake og en kop kaffe. I bageriet vil der også være en lille konkurrence, som folk kan beskæftige sig med, og vi arbejder lidt på, at præmien kunne være en gratis cykeltur med WeRide efter eventet. Ja, og her har vi vores Gantt-kort, hvor man kan se, sådan, hvor langt vi er nået indtil nu, og hvor meget vi mangler. Hvis vi kigger på idégenereringen her, så er vi færdige med det faktisk. Og vi har også afholdt det første møde med My Cupcake Dream. Og vi har søgt tilladelse til at stå på Rådhuspladsen med den her pavillon, men det afventer vi så svar på. I forhold til sponsorer, så har vi allerede nu fået sponsoreret cykeltaxaer fra WeRide, og så har vi fået sponsoreret kaffekopper og en kaffemaskine til dagen fra My Cupcake Dreams leverandør af kaffe. I forhold til anskaffelse af pavilloner og borde og diverse pynteting, der har vi sendt forespørgsler afsted, men afventer stadigvæk svar. Markedsføringen af eventet vil vi først starte i næste uge, hvor vi vil lave et event på Facebook. Og i den sammenhæng vil vi så også udlode en konkurrence, hvor man kan vinde en tur for 2 til My Cupcake Dream. Hvor man kan få gratis cupcake og kaffe. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. En cykel larmer ikke, den bruger 0 benzin. En cykel oser ikke, som andre oliesvin. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som en